Godmorgen. Klokken er 6:30. Jeg har her ondt i min arm i dag. Vi skal planlægge medietræning. Så ja. Godmorgen. Nu er klokken 7:30. Og jeg skal spise nu. Jeg skal morgen. Jeg har det så. Ja, det klokken den er lige lidt over 8. Vi har haft anlagt og har været til samling ind i pejsestuen for at vide, at nu har vi 2 timer til, at vi senere skal have afleveret vores første udkast. Jeg er lidt død op i mit hoved, det er sådan lidt. Yes, vi har planlægget medietræning lige nu, og den skal afleveres her om 8 minutter. Første udkast senest. Så jeg har lige afleveret den. Og det er så vores andet udkast af den, så vi er sådan lidt foran nogen, tror jeg. Men nu får vi at se. Nu skal vi lige have den printet og høre, hvad den siger til den og sådan noget. Så har jeg lavet ændringer på den, så den kommer til at passe. Og alt det der. Så, ja. Yeah. Yes, jeg håber, vi er færdig med i træningen. Nu er der 10 minutter, til vi skal have frokost, og så skal vi snakke med vores lærer bagefter. Og høre, om han kan godkende det. Er du sikker? Jeg slang den 1:30, og jeg er sådan helt... Hun holder lige nu, vi er lige blevet færdig med medietræning. Så dejligt, at man er færdig med den. Virkelig. Nu er jeg lige på vej i klassen, fordi jeg skal have nogle ting. Jeg skal være open-end-gruppe. Så det skal jeg lige være klar til. Vi har lige haft medietræning, og nu skal jeg over spise. I min verden, der koksede det hele for sygt, men jeg synes også, det var fedt, fordi man lærte en masse nyt. Og sådan noget. Det var mega godt, og vi skal have mad nu, og jeg har egentlig der ved klokken. Jeg tror, den er 6-7. Vi ved at træne på samme måde, eller ikke noget? Ja. Vi skal mødes om 18 minutter, og så er der løb for media. Yes, vi har medieløb lige nu, og mig og Toms, vi sidder på en post. Toms? Gåder. Toms? På posten omkring gåder? Skal I se gåderne? Der har vi alle vores flotte gåder. Så ja, det første hold, de hold 6, de fik 12 gåder, svaret rigtigt, så de fik et flot 10-tal. Så nu vender jeg bare egentlig på, at alle de andre hold lige kommer. Vi har 7 hold, som skal igennem. Så det er rigtig godt. Yes, vi er færdige med medieløb, og vi gik ikke over tid, og vi glemte ikke noget. Der var ikke noget, der gik i kameran i dag. Det var her fedt. Nu der skal spilles udfordringskamp mellem os... Hvad hedder det også? Træner Tingva mod instruktøren. Yes, klokken den er 21:30 eller sådan noget. 20:30, et eller andet den stil. Og vi skal over og se kursisterne mod instruktøren spille kamp. Udfordringskamp, årlig udfordringskamp. Og vi håber selvfølgelig, at kursisterne vinder, så det er... Yes, vi er klar til, at de skal spille, og som sagt, så er det instruktørerne mod vores kursister. Og vi har 4-5 stykker mad fra vores trin. Så. Det er dem, der har lært dem det. Og så kan de en gang. Kom så, Tom. Hvis vi lige tager en opdatering, så står det 10-8 til instruktørerne. Vi håber, de bare i det mindste kommer ud i straffe. Ja, nu starter vi igen, så vi håber virkelig, virkelig meget, de vinder. Kom så, Spile! Udfordringskampen er lige blevet færdig, og vi tabte med 2 mål, 15-17 eller sådan noget. Mega ned. Vi stod sidste år, derinde vi ude i straffe. Og her om 12 minutter, der skal Trine Tema og juniorkursus mødes ind i fordragssalen, fordi vi skal have aftenunderholdning. Så ja. Okay, jeg kommer ikke med et værelse i går. Og så er det noget, der er fucking en eller lort, der har væltet min fucking seng. Det er 4. gang, jeg har væltet min fucking seng. Hvad sker der for det? Er det bare totalt? Prøv lige at passe på skraldespanden. Er det bare totalt gået til Christine, eller hvad? Oh, ikke meget godt. Jeg har lige fået besked på Højland Andreas Nyhøbs telefon. Fordi han er ved at lægge sig ud med sådan en fjern.
Politi. Millionbøf. Jeg har været lidt forberedt, fordi jeg ved godt, det kan være en pinlig sag for en kvinde, sådan at nærmest blot sin krop. Så jeg har simpelthen lige taget med her, så vi kan øve os. Ikke? Så hvis du nu lige tager fat i de her kvindetrusser, så starter vi lige med at gøre sådan her. Lige ned. Nej, det er det lige i dag. Jeg har fundet mig i mit skab. Se her, hvis du nu lige starter her, ikke? Jeg har lige sat mig her på værelset. Og i dag har vi haft en anagt på Beats. Hvor han havde valgt et stykke musik, der rørte mig utrolig meget. Der var også nogle citater. 4 citater og sådan noget. Og det rørte mig mega, mega meget. Jeg begyndte at græde.
Så ja, der knækkede filmen lige for mig. Så lige pludselig kom min søster store tudende ned til mig. Fordi de skal sige farvel til en af kursisterne på hendes trin. Da hun skal på ferie, så hun bliver nødt til at tage hjem i dag. Hvis jeg ikke forstår, så klokken 11:20. Og jeg skal tænke så hurtigt som muligt. Min lille søn kommer simpelthen store tude ned til mig. Og jeg tænker bare først, okay, er der sket et eller andet eller sådan noget? Og så siger hun bare det, fordi hun har sagt vel til Ida. Og så sagde jeg til hende, jamen, kan du se, hvad jeg mener med, at man får venner for livet hernede? Og der kunne hun virkelig sådan se, at man får virkelig venner hernede for livet. Eller man får venner, fantastiske venner, på mega kort tid. Vi har været sammen en uge uafbrudt. Jeg begyndte også at græde. Skal jeg være ærlig, så begyndte jeg da også at græde, at hun skulle hjem. Fordi man får et helt specielt bånd til hinanden hernede. Det er virkelig sådan, virkelig specielt. Og der er fandme ikke. Jeg tror, at dem hernede på Hellebjerg, fordi P, hun kender mig bedre, end mine venner gør, tror jeg. Der er i hvert fald nogle ting, hun ved, som de ikke ved, og nogle ting, de ved, som hun ikke ved. Selvfølgelig, det vil der jo altid være. Men jeg tror, der er sådan, man fortæller mange flere dybere ting hernede. Man går virkelig ind i sig selv og åbner sig selv fuldstændig op, splitter sig selv fuldstændig ad for de mennesker, der er hernede. Fordi man føler sig så tryg og så vant i de her rammer, at det bare. Det er faktisk her fantastisk at være hernede. Man lærer så meget, og man får en masse ud af det, og det hele var fantastisk og overvældende på en eller anden måde. Og det synes jeg sådan, det største ved det, det er det her med, at man får venner for livet. Altså, man kan jo aldrig sige, at man får venner for livet. Men det tror jeg virkelig, man gør, fordi man lærer hinanden hernede at kende. På så mange punkter, at dem man ikke lærer andre sådan rigtigt at kende, fordi du går virkelig op og ned af hinanden i en uge. Ja, sådan har det lige været en masse følelsesnak for mig. Nu har det lige været en masse kvælesnak for mig, som jeg kalder følelsesnak. Jeg synes, det er rigtig svært personligt selv at tale om følelser og tale om, okay, hvordan har jeg det? Det synes jeg er rigtig, rigtig svært derhjemme. Og så er det fedt, at man kommer herned, der er en masse, der bekymrer sig om en. Mig og P, vi ligger nogle gange om natten og snakker, okay, hvordan har vi derhjemme? Hvad er vores følelser? Hvordan reagerer vi på ting? Og agerer vi? Og alt sådan. Det snakker bare om alt mellem himmel og jord. Det er det, der er virkelig fantastisk. At man kan snakke om alt. Og det her med, at vi kender godt nok ikke hinanden særlig godt. Men hernede, du kommer bare 100 gange hurtigere ind på en person. Fordi du ved, du er her kun i en uge, og så skal I skilles ad i et helt fucking år. Men ja, jeg håber selvfølgelig rigtig, rigtig meget, at I har nyt at følge med. Og nu er det snart ved at være slut. Så jeg håber rigtig meget, at I har nyt den her tid. Og så håber jeg, at vi ses igen i morgen.